Hallo, velkommen til streamen. Så jeg kommer hjem fra vinterferie, hoppet direkte på cyklen her. Jeg håber alt teknikken virker. Jeg fik det hul igennem til pulsmåleren, og jeg blev musik i ørerne. 30 sekunder til start her i A Sunday in Hell, hvor vi sætter, hvor vi skal ud og køre enkelt start først. Så har vi de andre det være sprintrace, afterparty-race, hvor vi skal være op ad en bakke, og til sidst med fire. Og om lige har kørt den her, så kan jeg lige sætte lidt flere ting på, så jeg kan lige få hul igennem til nogle af holdkammeraterne. Altså 15 sekunder til den her enkelt start. Cirka 13 km er det.
halvvejs. Vi kan være hjemme.
Ja, fair nok, det var hårdt. Jeg kørte af A3000, der lå og pressede mig hele tiden. Hvis jeg husker rigtigt, så er det en af gutterne inde fra CVC, der lå og kørte C-klasse i sidste af Sunday in Hell. Lot at steppe op i B eller noget. Så Morten Nielsen var 1,6 sekunder før mig. 8 sekunder før mig. Jeg skal her også. Til at næste. Jeg er til at få her. Fedt, du er med på chatten, Kvistgaard. Jeg så dig ikke lige før nu. Vi ser, om vi kan få nogle af de andre ind her.
Jeg må simpelthen ikke snuppe Morten i sprintløbet. Jeg blev to og sidste gang samlet der. Skal lige finde benene igen. Det er første gang i lang, lang tid, jeg har været af cyklen så lang tid. I en hel uge. Men ja, okay, så er det jo heller ikke værd. Og se om mit cam til gutterne inden fra Copenhagen Virtual Cycling lige virker her. Ja. Så kan jeg komme med, de sidder der. Og skal lige komme i mål fra tidskørslen i C. Det vender vi tilbage til senere. Og B selvfølgelig. Se, de har rykket lidt rundt i kategorierne fra sidste måned. Var der måske noget, der virker, når man mødes og træner på den måde? Ja. Prøv at se, om vi kan få resultater op her. Har jo kun den midlertidige Resort Power Live her. Se, Morten Valgren er med. EDDK er lagt ud med bedste tid foran Magnus Jägermann fra Swedish Swift Riders. Så Christian Kjær, 3'er. Så tager A-klassen også. Den to inden her på live. Kim Vitorino. Halv minut hurtigere end Tyskland. Og jeg tror bare. Så sker der noget. Christian Tolberg, OCC, der også tråkner forbi mig. Og tager klar bedste tid. 37 sekunder bedre end toeren til Vesterhold. A-rytter, som så kan køre B. Runde af den her category horseman. Joseph Pawlowski, 3'er på lag. Der var ikke blandt, der var 1'er der på den første tid. Der var 4 samlet. Så har vi Christian Kjær, det ser der. Der bliver det 7'er. Morten Nielsen, 9'er. Jeg selv, 11'er. Og André 3000, altså rykket fra C op i B, 12'er, godt kørt. Åh, der kommer lidt fine justeringer, som folk stadigvæk kommer ind her. Godt at se så mange DCDR-rytter. Dennis Nielsen, Jakob Jørgensen, Snake 999, også rykket op fra C. Sidste måned. Stærkt. Der er Mads Jensen, Ole Nielsen, det ser der. Steffen Nedergaard. Og Michael Hansen. Ja, Emil Reno, 2'er. Lukas Thomsen, 5'er. Så skal vi se C-klassen. Vi har LD. Og 1'er. Thomas Høgsoft. Hosoft, 2'er, det er så der, og MB, 3. Tobi Larsen, cirka 10'er her. D-klassen er ikke nogen, det er så der endnu. Okay, så er vi i gang. Næste løb er det her sprintløb, hvor vi skal køre sprinter på toppen af bakken her på Dutch Estate. Hver gang, så er der ellers point på stregen, vi skal lige have tjekket. T
10 minutter til den starter. Vi har hoppet i C-ræset, sprintræset, i vores teamcar, hvor vi er med KB Larsen. Ser ud til at køre bedste tid af DCLR-rytterne på TT'en. Så lad os lige følge Larsen her fra starten i C. Vinder i C, det er Warren Honey fra England, så lad os holde med ham i C-klassen. Næste løb er på Dutch Estate. Jeg tjekker primesene her. Seks et halvt minut til næste start. I sprintløbet der har vi point på første runde, tredje runde, femte runde, toppen af bakken. Så er der point igen, så vi er på stregen. Der er både fald og FTS. Finish line. 20 point på prime, 40 på finish line. Sekunder til C-race starter her. Larsen er fuld her.
Det er faktisk A-race selvfølgelig, der startede her. Og vi er med Kim Vitorino i front. Spil dem lidt. 4,5 minutter til at starte i B-klassen. Der er ligesom ikke her. Jeg kan lige skrøje i mellemtiden. Vi husker at få valgt cyklen også. Så den her Specialized Avenge med pladehjul. Hej med jer, kan I høre mig? Så er halv med her også. Ja tak. Stærk kør. Godt kørt i den første. Så er man ligesom i gang. Der er også en stormende forbi mig, Tolberg eller noget. Ah, okay, det er det. Ja, nej. Nå, 40 sekunder til start her. Nu. Godt race, gutter. Ja, tak.
Ja, tak. Så er vi i gang igen. Sprintracer her. Point på Prime på første runde, og så kan jeg få lige den. Det er stærkt udlæg, hvad grin. Og jeg tror lige, at lave hul igennem til gutterne fra Copenhagen Virtual Cycling. Jeg sidder og sikker med. Rejden i B og almindelig. Jeg kan lige se os. Så jeg hjuler rundt der. Marcel Mosgaard, som er en pisker. Fedt, man. Rang 2. Hvad er det, vi skal? Vi skal vist en gang på det er Epic Comp til sidst. Jeg tror, de er klar på stregen. Se rytterne. Snake 99. En af gutterne, der sidder med. Så kan vi se, de træder til. Nede i studiet. Det betyder, at vi har fået se rytterne ud. Vi starter der.
Det var godt, du skrev, Christian. Ja, fedt. Kom først over her på den første. Ah, det godt mærkes. Der er vi den næste på tredje runde. Vi den her over. Ja, det er først næste gang. Ja. Hvem er det, der sidder der? Ja, okay. Ej, det er vildt nok. Det ser ud til, at vi
har lidt knas med, hvad skal vi sige, algoritmerne i spillet, eller hvordan tingene bliver regnet ud. Ja, ja, den her 11-årige rytter ligger ude foran, som også knuser os alle sammen på enkeltstarten. Jeg er sikker på, at han gør det godt. Men ja, det virker urealistisk, hvad han skal være. Så meget bedre end os andre. Så vi kommer nok til at ligge og køre vores eget også ikke hernede. Det er også fint. Den er lån her. Anden gang i her prime.
Så nu falder der lidt ro på her i frontgruppen. Stadig. Tøjbladet ligger ud foran. Så har vi opstillingen to gange træk. Med point på Hassan Prime og Næhling. Jeg er godt på ud. Hæng over. Så er det ved at finaletid. Der har vi i hvert fald to mand ude foran. Der er der tre. Men jeg ligger der også. Der ligger faktisk tre derude.
Ja, det er fint med ham. Men hun er der i to andre. Ja. Udenbart er det en 6. plads. Ja. 3 ud foran, og det er så 3 i spurten her. Ja. Af for den. Ja. Vi skal til at pause til den næste. Og MB. Den tager MB. Der har vi har Honey på foran. Larsen kommer på lige her. Så Honey ude foran. MB 2 og på Larsen 3. Altså Pedersen og LD, tror jeg. I fem. På Prime. Ja.
Jeg skal lige sætte min mikrofon til, så man hører noget. Vi er til Christian Todberg, den her 11-årige knight. Jeg kører først ind over. Til dig lidt knas med natudregningen. Lidt han er med. Så har vi Lennart Schwarz. Kørt udefra sammen med Gignard. Ja, 2 og 3. Så stregen altså. Christian Jessen, DBR. Han er på barten. Kommer afsted 4. Redde 3.000. Det er spurten i frontgruppen. Foran med Uddelsen og jeg selv. Jacob Jørgensen. Katja Thorin og Morten Jensen. Og nu er vi så med at se rytterne ind. Og kører det 18.8, altså deres sidste gang over bakken her. I finalen. Vi er med MP. Larsen kommer forbi. MP træder til igen. De er på måde væk kilo her. Der ligger altså ikke nogen ude foran, så det er sejren. Det skal spurtes om her. Danskerne Pedersen, DVR, LDMB og H. Larsen. Skal vi holde øje med de orange tal ud til højre? Hvem træder først? Lader ud mod slutningen. Så bliver der trådt. Det er MB, der træder for. H. Larsen stiller sig op. Tør sig lige, kammerat. Det er MB for os. Pedersen kommer. Kommer Larsen. Larsen tager den. By far. Stærkt af Larsen. Må lige hoppe ned og tage det næste af os. Forsetti. Pedersen. MB og LV. Lidt længere nede. Stærk spurt. I se pladsen her. Jeg kan med væske, men vi kører så meget her. Otte et halvt minut til næste løb.
Så er vi i gang igen. Richmond, UCI Worlds. Det er mere regulært. Landevejsløb. Første streg. Det er tre. Alt ned bakker til sidst. Skal vi i gang i benene? Så er jeg lige lægger planer. Blad her i starten. Og vi lige lidt ned på slet. Så er vi Gibby Hill, 23rd Street og Governor Street. Normaltvis vil jeg sige, det er helt perfekt for mig. Den har det også været okay, de to første løb. Jeg ser ikke nogen grund til, at det ikke skal gå fint. Jeg føler mig bare lidt tom. Her er en smerte i horisonten. Sådan er igen. Det er godt med sådan nogle mikrointervaller. Thank you.
Frisk nok. Vi kører højre og venstre. Og går der ikke så lang tid, før vi har set klassen afsted igen. Se, de sidder varme op her. Nu undtager sig et par stykker i den ene ende der, der sidder og kører med her i B, kan jeg se. Der har vi Snake V99 og en brille. Bum, og her i stort racer, bandit. En brille 3000. Der har vi en stående på stregen, kan I se. Der ser vi sat afsted med. Det er selvmord lige inden nedkørslen her. Den ene af dem er svart. Det var han, der blev to før. Det er 6'er i finalen. Jeg har ikke lige set totalen. Men der er der gode point undervejs.
Jeg så godt, vi lå side om side der i den sidste prime sprint. Du har presset os til at køre nogle meget lange spurter til, på den der top, i hvert fald de andre runder. Ej, det er det. Man må køre på sin Porsche. Det er sjovere at køre nedad. Det er i hvert fald godt på benene lige nu. Ej, det går nok helt sort. To venstre sving. Nej, jeg skal ikke prøve noget udefra. Det tør jeg ikke. Den får du i morgen. Nej, det er rigtigt. Jeg prøver at begynde at røre på mig, når det der lille knæk har været der. Governor. Jeg skal vente med at træde til det første sving derop. Jeg bare sidder med i draften derop til derfor. Ja, præcis, ja. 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 Så er det svung der nede bagfra, når du rammer der, hvor kommen starter. Så er det i hvert fald en god entré til stigningen. Nå, det er allerede ved at være lidt smart i hele tiden her. Kommer lige det bjerne. Jeg er væk.
Hvordan, Morten? Det var så lidt. Og så med svung bag par. Med foden af den næste. Vi lige lukker den. Og til kokkerne. Jeg håber, jeg får plads til. Ja, fuld finale. Efter knækket på gommerne. Eller oppe i svinget. Se hvad benene siger. Thank you.
Har du fået sat pres på Morten? Jeg fik lige et lille hul, tre mand, men ja, det var nogle stykker der. Hey, hvad? Ja, tak, Kvistgaard. Nej, jeg kunne ikke... Jeg fik ellers timet den okay, men jeg startede før ham. Det var ret, han svarede lidt mere af mig. Jeg tror, det er meget godt. Godt til den samlede. Der har vi 14 minutter. Det er godt. Men det er rent bjerg. Stefan, man ser rytteren lidt. Så jeg kan lige få en puste imens. Danskerne. Og LD og MB her. På Larsen. Næste løb er altså ren op ad bakke. Når vi kører på det Epic Com. Nu sidder jeg her og snakker for at lukke mikrofonen. Jamen, det er rigtigt mig selv. Det kan være, det er træneren, der hjælper ham til sejren. Eller til... Jo, sejr det blev der. Han kan først råd. Sejt. Han brasser mig også gevaldigt. Han drejede 3.000 i pointspurterne i race 2. For ikke at tale om race 1. Der holdt jeg ham akkurat bag mig.
selvom han startede vel og spammer på tidskørsel. Jeg kan godt huske navnet, han skulle ikke have lov til at komme op forbi. Vi må ind og se, om vi kan finde noget samme stilling snart. Jeg tænker, vi ligger tæt. Her hvor vi har C-rytterne på vej op over Libby. Thomas der fra Østrig får os MB i Danmark. Næste. Haswell. Så har vi Honey. Det er rigtig godt. Jeg ved ikke, man kører i C. Jeg tænker næste. LD. K. Larsen. Hvis I er med derude fra Copenhagen Virtual Cycling, så prøv lige at byde ind med, hvem der er, I sidder der. Jeg tænker næsten, det må være MB og LD her i C-klassen. Så har vi jo i hvert fald B. Rally 3000. Og Snake 99. Med os, når vi live igennem fra Copenhagen Virtual Cycling. Se, nogle rytter går rundt, holder en lille pause her mellem løbene, der er et kvarters pause. Så er det C-rytterne, vi må have siddende på cyklen. Gruppe på 6 mand, der redder sig løs her over Libby. Jack og Dabrowski her. Så næste gruppe her sat. Sidder en af en. Og så frontgruppen med 3 danskere, LD, MB, KB Larsen, Warren Honey, Spanien og Tavia med Frankrig. Og vi er på 23rd Street, den er meget stejlig korte stilen. Så det bliver sat, selv hvis man kommer ind forrest. Ikke har den der slummet der bagfra. Hvem du kæmper med det her med? Jeg var 6 mand. Og så er det altså fuld finale på Governor Street. Det er en jævn stigning. Lille knæk på midten. Og så stiger den kun en smule op mod målstregen de sidste 400 meter cirka. Jeg har ikke lige fulgt med der, Morten. Så vi ser slutningen. Jeg ser racet op af Governor her. Nå, kommer de ind her. Så der er masser af draft at hente i bunden af stigningen, så ikke nogen fordel til for os her. Cashflow sidder og trækker 3,4 hvert kilo, som uafpasset en lille smule.
LD træder til. 4,4 kilo. MB følger efter. Asfod. Alle over 4 kilo her. Branden ser ud til at lide. Og op til K. Larsen. Tre danskere forrest her. Rundt i svinget. En frem bliver sat. Får en honey her. 90 kilo. Matt Haswell, 98 kilo. To tunge drenge. Der er på sådan en stigning her. Larsen vil være så frem. Kan vi ikke indbygge for os? Tror vi langt. Sætter farten. Ser det ud til, hvor han ikke bliver sat her. Ja, det bliver mellem de tre danskere, og Jilly Smith er Australien og englænderen. Kommer han altså bagfra her. Så godt bare med MB. MB på hjul. Larsen, som bliver der åbnet. Så det bliver MB her, på tager den. Stærk kørt. K. Larsen kommer op fra her. Skal han passe på op foran, MB. Man. Det er der bare på her. Larsen. Hvor han får fra. Der bliver toer. Pas på træer. Altså, MB på os. Stærk kørt. Nu er jeg til at finde mit eget løb igen. Så lykke med sejren. Minutter til start, ja, i B. Er det ikke fordi, de ikke har fået skiftet, da de joinede? Det tror jeg.
Nå, så gælder det epic. 20 sekunder. Tak, Fiskår. Skal man lige dig deep for den kræfterne til den her. Jeg tror også, at det ikke var en tur. Hvornår skal du op ad den? Jeg har bare en top. Okay. Så kan det være, at jeg ender der en dag også. Jeg skal gemme for dem. Man. Ikke i dag. Slutter i morgen. Det er i aften. Jeg vidste også kun køre lidt sporadisk. Hvis der hovedet noget af det, jeg kunne have i. Hvad var det? Ja. Jeg tænker, jeg kan ikke klare det endnu. Ej, jeg skal til at opad Epic. 2 kilometer. Der har vi så 23 minutters opad Pepsik.
Så jeg synes, det er rart at få den her. Har det ikke cirka et kvarter hver gang? Det er godt for mig. Ja. Jeg kunne godt lide på tidskørslen, der var lidt flere ryttere på banen. Altså Morten, du er den eneste i feltet, der sidder og glæder sig her. Sådan lækker bisken på et par 20 minutter. Ah, stille og rolig gang. Vi skal nok være der vinde. De andre er også trætte. Også to. Nå, sådan. Nå jo, den der. Ja, jeg har desværre ikke kunne køre med de sidste to gange, men jeg havde jo min 6 løb i banken. Står vi af på ingen, eller hvad siger du så? 5. pladsen? Ej, mand, vildt. Og ja, det siger jeg også til ham, Pisgaard. Han skal nok være der. Nå, nu går det opad. Jamen, du godeste. Jeg kan se, at vi har fået Banana Man med i feltet. Det er fedt. Det er rigtig sent. Attack! Au, au.
Hold godt kæmpet, Christian. Ikke rigtig nej. God ranking også. Ham der A3000, det er en af Marcel Skutter. Hende fra studiet anden. Det er en af Marcel Mosgaards gutter inden fra træningsstudiet der. Ja, han vandt i C, så vidt jeg husker sidste måned. Han er steppet op. Der er tempo her. Jeg kan prøve over en hånd. Thank you.
Det er derfor netop med i teamet her. Og så her MB. Det er det godt nok. Jeg har den ikke, Morten. Du må kæmpe på den deroppe. Jeg kunne simpelthen ikke. Jeg finder ind i sin egen rytme.
Han går over derovre her. Jeg lige Morten lidt her. Og foran. Sammen med Jessen. Stærk Morten. Kæmpe, kæmpe.
Bare fik det i morgen. Lille! Kæmpe, kæmpe! Giv den alt! Vi sætter svart nu. Hun lunder med dig. Så, fem de sidste ud til stregen. Kom så. Kom og stå. Hold den anden plads. Stærk. Du har den, Morten. Der er synd. Kom så. Sindssygt. Sådan der. Det er meget op til med 8'er her. Sindssygt godt kæmpet der til sidst. Det bliver det her på det sidste. Ja, god center derude. Tak for det. Det var hvad jeg havde. Må lige ind og tjekke den samlede. Håber på en top 3. Vi er nok nærmere top 5. Tak fordi I kiggede med. Vi får lige afslutningen på C-ræset, og så kigger jeg lige stillingen igennem, når de er mål.
Nå, jeg har fået lidt luft igen her. Det bliver altså Thomas Lund. I B-klassen foran Morten Nielsen og Lennart Schwarz. Schweizeren Dominik Gignard. 4. Christian Jessen, DBR. 5. Andrene 3006. Jakob Jørgensen, PC der. 7. Jeg selv, 8. Jeg fik holdt ham. Finden, Ville Grandin. Grandin. Damer. Pachatoli, her fra Coalition, der også kørte med sidst. Runder top 10 af. Vi har den her. Og jeg må lige vende tilbage med den, når der er noget mere samlet. Samlet stilling. Men her er vi altså med i C-klassen. Og det er nogle af vores gamle kendinge fra de andre løb. LD forrest. K. Larsen. Så har vi en franskmand, jeg ikke har set før, J. Ry. Så MB her, der kører sig frem. Og så Fanny. Hans fornavn. Warren Honey. Britten. Ja, så vi har den halvvejs op i stigningen her. Sidder stadigvæk 5 mand. Frontgruppen. Ruje, LD, MB, H. Larsen og Martin Honey. Og Høgtops. Hænger lidt efter. Købme.
Ja. Jamen, det er jo godt. Tak for en god løb. God søndag. Ja, lige over. Hej. Det gør vi. Hej. Vi har det godt sammen, de fem rytter her. C-klassen. Lidt længere op ad bjerget, så kan jeg lige kigge på de andre klasser, som kommer imod. Det er ikke klassen, det er portugiseren. Det er med en celle. Foran en belgieren. B-rytter faktisk. Rik Møsen, må det være. Vores egen Villarino. De har træer fra det så der. Bendini, Italien. Bia. Mathias Bak. I se. KD. Hvem? Fagazzi. SMB. 6. Lukas Thompson 7 og Alex K. runder ind på Innovation Cycling. I B blev det jo Thomas Lund foran Morten Nielsen. Det ser der. Og Lennart Schwarz, som har gjort godt med. Dominik Gignard 4. Christian Jessen 5. Andrille 3000. 6. Virkelig er steppet op. Jeg var battlet med ham i dag. Jeg er spændt på den samlede stilling, hvordan vi ligger mod hinanden der. Jeg tror lige, han sniger sig foran. Men altså, Andreas 3000 blev opført sidste måned. Flot kørt her. Jeg ser, at han har dem med på DCDR-holdet, så fedt. En ny mand ombord. Jakob Jørgensen. DCDR. Hvad kan vi ned til? 7. Jeg selv giver 8. Og en lille Brandin. Binden der. 9. Mike Widdowsen. Runder af. Top 10. Og nu følger vi så C-klassen. 5 mand samlet op foran. Nu kommer de op gennem tunnellerne her, så begynder det at blive spændende. Får vi de små kontrabakker lige bagefter. Og det er vores Honey Badger, der er på vej afsted her. Og i næste sekund kommer jeg til LB. Jeg vil nævne hver lidt. På vægten ligger de rimelig jævnbyrdigt her i gruppen omkring 80-83 kilo. Og så har vi lige Warren Honey der, og så er på 90. Så ham skal bare ryste af på den lange seje bakke her. Som kommer med op til stregen, så
Så kan det godt lide, at han kunne tage den. Ham og Bobel Larsen har den bedste spurt her i gruppen. Hvis vi kigger tal på slut power. Nu har vi så netop på Larsen og Ron Honey, der kører afsted her. MB forsøger virkelig at lukke folk eller noget. Kom så. Skal vi lige trædes lidt op her, så vi lige lukker på svunger på bakken der. Kom så, kom så. Her, så er det med at træde. Yes, lige præcis. 5,6 hvert kilo. Den får han lukket hurtigt. Så er det altså tre her, der skal køre finale. Sat Brie og LD godt og grundigt her, så er det med at finde sit eget tempo, LD. Se om du kan æde Brie. Træd godt til på de to små bakker. Og se ud til Brie her, han sidder og brænder sig selv af for at lukke hullet. Respekt for, hvis han får det gjort. Lukket op til MB, her med de to forreste, den træder ikke helt til her. Så er vi altså fire mand samlet. Men kan han ikke hjælpe, hænge i over toppen her. Så nok vi jo ballerne sammen. Her må han ikke gå af, så kommer han ikke op igen. Han fik lukket, han brændte sin tændstikker, og så er det netop LD hernede har chancen til at holde tempoet. Rigtig godt kørt MB her. Han får meget mere sin vat. Så er til på de rigtige tidspunkter. Kom så, jeg kunne så penge på en dansk sejr her. Kivald i toppen her, den plader jeg ud her, kører lidt nedad, så får den opad igen, mod målet. Men ikke stejl. Det kræver, at man har lidt i tanken, kønt. Det bliver en ordentlig sprint af der. Til det med 4 og 5. Så vil tælle det, jeg har fundet sit eget tempo her, skal ikke stejlt holde god tops. Efter sig. Det er Hultoft her. Holder sit eget tempo. Kommer ind. Helt stil som 6 og ser ud til. Det er altså de tre forreste her, hvor det er spændende. De næste pladser ser ud til at være afgjort. Det sidder godt her. Bag os til Ron Honey. Der er til en spurt. KB Larsen lidt bedre i vand per kilo, og også se totalen på vand i spurten. Tag stol på sig selv. Jeg kan godt tage den. Det kan de alle tre. Nu ser det sørme skidt med min vand. Jeg ramte lige broen ude i junglen. Nu er det pludselig modstand på pedalerne. Her bliver Honey altså sat. Sådan, MB og Larsen. Lige præcis. Sådan skal det være. Hold i, MB. Hold i. Og vi gerne så holde sød. Vi vil med at køre. Og K. Larsen tager den borst her. Sådan. Så vi til. Får en sejr til DCDR her. På Epic Cup.
Vi ses, Lasse. Sidste meter op mod stregen. 5,4 hvert kilo. Så har vi MB 3 sekunder ned til Foran Honey. Så skal den sige MB. I ensom majestæt. Vi var på brostenene. Så er det den barle. Alene over stregen her. Sådan skal det være. Den her nede bliver kæmpet. Lige tæt her. Sidste sving, så kan vi se målstregen. KB Larsen. Så har sejren i C-klassen op ad Epic Club. Alene over stregen. 13 sekunder ned til nummer 2. Den sidste 100 meter op på bjerggaden, der stejler, sådan skal det være. Stærkt Larsen. Det bliver de MB'en også. Der holder Foran Honey bag sig i fin stil, sådan skal det være. Det er en fans fedeste sokker her, ren pink. Og skal jeg lige have Foran Honey ind også. Og vi hænger på de her 10 sekunder efter. Og vi første ryger i BZR-trøjen. Ikke KB Larsen ind som etter. Og også repræsenterer BZR. Vi er ved at få designet en lille trøje på holdet. Og det går ikke for meget, men farverne går der igen fra den her. Glæder vi os meget til. Vi får vores helt egen trøje. Det her er jo en DCU's officielle løbstrøje, som vi i flere sæsoner har kørt med her på DCR, og jeg er super glad for. Det er jo virkelig en top i hans jersey. Jeg synes bare, det er den bedste, der overhovedet er for Swift. Men får vi også helt egen, det glæder vi os rigtig meget til. Der prøver vi altså lige helt tjekke den over. Prøver jeg tilbage til mig selv. Det er også tak til Copenhagen Virtual Cycling, som vi har med. Vi er Marcel Mosgaard fra og så det sæt der. Jeg er Primus Motor på setupet derinde. Og det vil vi meget gerne gøre det. Kæmpe lille slag for, at man også mødes og kører e-cykling sammen. Så tjek det ud. CVC, Copenhagen Virtual Cycling. I kan altså noget derinde. Fra en måned siden, der lå jeg og kæmpede med om sejren her i B2. Og med på sidelinjen havde vi C-klassen, som vi også har haft i dag, hvor André 3000 og Snake 99 lå og kørte sejren af MC. De er altså med i B og har taget steppet op. Og er der blevet slået et par gange i dag af André der, så det kan noget at mødes og køre sammen også. Lige se, om der er kommet lidt opdateringer på stillingen og på Swift Power, inden jeg runder helt af. Det blev altså til en 11. plads for mig på tidskørselen. 6. plads, det er så på stregen i sprinten. Og jeg er lidt op, kørte den gode indlagt til spurter der.
afterparty det to år efter, før jeg nævnte André 3000, og 8 i The Climb, altså den her på FX.com, vi har kørt. Sidste uge har vores organiser Christian Kær fået sat super fedt op, så vi kunne følge den samlede stilling løbende. Og jeg har haft lidt svært at fortælle det her, men nu er det faktisk lige præcis kommet her. Så den skal vi da have med, inden vi runder af. Det er så på de første tre løb. Og det er jo netop André 3000, der fører samlet der. Han har en enkelt sejr, det var så i løb 3 i afterparty. Og Gignard er schweizeren, best ranked i serien. Ligger 2'er, 2 point efter, det her ligger 3'er, 4 point efter. Og så har vi Morten Nielsen, som jeg sad og snakkede med på Discord undervejs. 4, og det er 2'er på den sidste. Og hvor mange point henter han så på mig? Jeg blev 8. Jeg har fundet, at det er altså højere. 8, det bliver 50 point. Og 2, det er 57 point. Han henter 7 point. Så står vi af point. Og med vores bedste placering er vi begge to nummer 2 også. Det skal nok blive spændende, hvordan den lige bliver afgjort. Og andre, der kæmper med svart. Så faktisk ind, vinder han ikke den sidste her. Tre. Det var Thomas Lund. Thomas Lund. Det er en ham, men han får altså 60 point her i sidste løb. Den joiner kun det sidste løb. Det er også meningen, at den har lidt ekstra power der. Nå, jamen det bliver spændende. Jeg havde lidt en idé om, at jeg kørte med om top 5, men når jeg er med i medaljekampen, top 3, er vi nok en plads i sidste løb. Jeg kommer nok ikke til at rykke mig op af mig før, så lad os se, hvad det bliver til. I A skal vi da også lige have med Kim Vitorino. Han tager den. Det er altså stærkt. Foran kenden her, LSK. Kim fra SLR-holdet. Mathias Bak. 3 fra bronze. 2 point foran Lukas Thomsen. Det er altså kun de 4, der har kørt alle 4 løb. Nu har vi jo den opdaterede stilling her på alle kirke. Og det bliver schweizeren Dominic Gignard, der tager sejren. Hvad for alle følger det her? Og det må stå til troende, tænker jeg, lad os se, om der kommer nogle opdateringer til det. Fordi han er af point med André 3000, som vi har vundet død. Hvad skal jeg lige ind og kigge lidt nærmere på reglerne? For at se, hvad der egentlig er udslagsgørende i det. Hvem der kommer øverst der. Ser det ud til, at jeg tager 3. pladsen. Igen, lidt det samme. Vi tager 2 sølvmedaljer der. Lige når jeg tager en 3. plads. Det er svært tilfreds med. Jeg har ikke været på cyklen hele ugen. Jeg har startet også ud med masser af dårlige undskyldninger. Så fedt. Hvis det skulle blive til en bronze her i dag. Og ellers så ligner det faktisk, den har gjort det på den måde, at der er dobbelt guld, så 2 guld til Gignard og Andrille, der deler den mellem sig. Og så får både jeg og Morten Nielsen bronze. Ja. Den tager vi med. Så får vi begge to med medalje. Lennart Svart, som ellers så bomstærk ud. Han bliver simpelthen 5'er. Hvor er han vist ude henne? Og så tager han med fremme i alle løb. Han bliver 20 point på starten og 11 på afterparty'et. Okay. Ellers gode bronze. Katja Thori, der også er med sidste måned,
sekser. Jakob Jørgensen, fleste der. Og sekser af point her. Du må lige have læst lidt op på det, for når der er så stor chance for at ende af point. Så med det her pointsystem, så er det relativt vigtigt, om man skal ind og ligge battle på af point. Christian Jessen. Han var stærk på det sidste bjerg her. Jeg ved ikke lige, hvordan han fik disponeret kræfterne længere over bjerget, men han så altså stærk ud. Bjerg 8. Mike Willowsen 9. 10. Gav Williams. Og 16 rytter altså med i alle fire løb her. Fedt med så stor opbakning. Så skal vi tage C-klassen. C-klassen har vi her. Det er kun 3 løb, hvor det er opdateret en gang. Der skal finde 3 løb med, desværre. Det bliver jo K.B. Larsen, der tog dem. Får 60 point. Borgeren. NB, som så får 57. Det betyder, at så det bliver NB, der løber med den samlede sejr. Borgeren K.B. Larsen. Og NB på tredjepladsen. Born Honey. Det var formentlig fjerdepladsen hjem. Borgeren. Utoft. Lige en chance for at se C-klassen, fordi det bliver tæt også. D har jeg ikke rigtig fundet med at nøjes. Vi har lige nu en rytter, der kan 3 løb, og det bliver selvfølgelig Steven Robertson der. Så tager jeg ud. Giver lige et par minutter, før vi hopper helt ud, så vi kan se klassen afgjort også. Fedt, vi har kigget med derude. Vi ser, der har været mange med i dag. Godt gang i chatten, og masser af folk, der har kigget med. Jeg er selvfølgelig super glad for, hvis I kan lide, hvad I ser, og vil have mere cykling i jeres feed, så giv endelig et like, eller follow på Twitch, eller Facebook, eller YouTube, hvor I nu har kigget med. Så er jeg med til at støtte. Jeg får endnu flere løb ud. Og jeg følger altså ret fast DCR løbende her. Og Sunday in Hell. Og kan vi at gense jeres egen løb? Eller bare noget god race og få nogle gode tips til, hvad man skal føre det forskelligt. Og hjemme med her, der er masser af insider tips fra ikke mindre end 600 swiftløb, jeg har spillet til. Og tryk op til den sidste gang og se om C-klassen har fået deres resultater med. Jeg har det altså ikke, men vi tager det lige en gang til. Vi så jo K.B. Larsen her på streamen, han tog sejren, det giver 60 point. Og MB, hvis jeg husker rigtigt, det toer. Og uanset hvad, kan han være rigtig bedre end det, så han mister 3 point. Ah, han blev altså 2. Ja. Han mister altså 3 point til K.B. Larsen. Og vinder derfor med 2 point. Og MB. De er sikkert 3. plads. Så godt kørt til danskerne her i C-klassen. Respekt for det. Jeg vil hoppe ud her. Tak fordi I kiggede med. Rigtig god søndag derude. Og husk at se noget kurne, procent kurne. Det er fedt. Der rigtig er gang i cyklen på landevejen igen.